Det er en dejlig og stille morgen. Ombord i et luftskib er Hugo, Fernando og Jean-Paul på vej til Vulkanøen sammen med deres gamle ven, den pensionerede meteorolog og videnskabsmand, luftskipper Skjoldborg. På Vulkanøen ånder alt fred og ro. Kiguerne kan for en gang skyld ordne deres gøremål i fred. Afskylia er nemlig på vej til heksekongres og har derfor overladt kommandoen til hendes tro væbner, Don Kroko. Don Kroko, der nu har ansvaret for, at ingen kommer i nærheden af Afskylias vulkangrotte, har ovenikøbet fået besked på at rydde op og gøre rent i hele vulkangrotten. Og hvis det ikke er klaret, inden Afskylia kommer hjem, vil hun forvandle ham til en skrubtusse. Don Kroko, der ikke gider spille sin tid med den slags rengøringspjat, tænker, at han nok hurtigt kan få sat skik på hjemmet med lidt hjælp fra Afskylias tryllebøger. En rengøringstornado er lige, hvad jeg har brug for, tænker Don Kroko, og går straks i gang med hekserierne. De fire venner er nu ved at være fremme og glæder sig til at studere øen nærmere og besøge de gæstfrie kiguer. Men pludselig sker der noget. Alle Skjoldborgs naturkatastrofealarmer er gået i gang. Don Krokos rengøringstrylleri er løbet løbsk, og det store fjold til en krokodille har sat en kæde af naturkatastrofer i gang. Hvad skal der nu ske? Uha, sikken redelighed. Alle mine instrumenter bipper og blinker. Den er altså helt galt dernede på øen. Der er både vulkanudbrud, tornadoer og jordskælv. Og Gud hjælpe mig, om ikke jordskælvet har forårsaget en lavine og ødelagt dæmningen, så kikhurene nu er truet af oversvømmelse. Vi må gøre noget. Klik på kortet op i højre hjørne for at starte. Ved at klikke forskellige steder her i cockpittet, kan du se mange sjove ting. Det der er en radar. Den bruger man til at holde øje med andre luftskibe, flyvemaskiner og hvad der ellers kan flyve. Det der apparat måler trykket i vulkanen. Det der er en seismograf. Den kan måle, hvor kraftige rystelserne ved et jordskælv er. På denne her skærm, der har forbindelse til en vejrsatellit, der kredser om jorden helt ude i verdensrummet, kan man følge tornadoen og se, hvor den er på vej hen. Her kan du vælge de forskellige spil ved at klikke på de runde symboler. Hvis du vil se, hvem der har fået flest point, skal du klikke på sejrsskærmen. Du kan vælge sværhedsgraden ved at klikke på et af Hugo-ansigterne. Det glade ansigt er den nemmeste, og det sure den sværeste. Hvis du vil tilbage til cockpittet, så klik på det røde kryds oppe i hjørnet. Og når du vil forlade spillet helt, skal du klikke på Hugo i døren. Sværhedsgrad. En tornado eller en skypumpe er kort fortalt nogle meget kraftige vinde, der snor rundt og rundt. I midten af tornadoen, det man kalder øjet, suges luften voldsomt til vejrs. I kanten af tornadoen bliver varm og fugtig luft suget ind, og her er vinden kraftig. Jo tættere man kommer på øjet, des kraftigere og hurtigere er vinden, helt op til 300 km i timen. Den hurtige rotation gør, at tornadoen nærmest virker som en stor støvsuger, der suger alt til sig, der kommer i nærheden. En tornado nærmer sig Kikulandsbyen og truer med at ødelægge den. 10 kikuer har gemt sig for tornadoen. Desværre er det ikke nogen særlig sikre skjulesteder, de har valgt. Din opgave er at finde kikuerne, inden tornadoen kommer, så de kan komme i sikkerhed. Når du har fundet en kiku, skal du klikke på den med musen, og den er reddet. Du kan holde øje med tornadoen, der nærmer sig i bunden af skærmen. Held og lykke. Klik på det runde symbol for at starte. Thank you.
En lavine af store mængder sne og is, der river sig løs og med høj fart skrider ned ad en bjergside. Der er mange ting, der kan starte en lavine. For eksempel skiløbere, dyr, eksplosioner og jordskælv. Her på Vulkanøen er det et jordskælv, der har udløst en lavine. 15 kiguer, der var på tur op i bjergene, da lavinen kom, er blevet begravet i sneen. Du skal nu hjælpe Hugo med at finde og grave alle kiguerne fri igen. Med hjælp af en speciel kiguradar nede i højre side af skærmen, kan du se, hvor kiguerne er begravet. Du styrer Hugo med piletasterne og graver med mellemrumstasten. Desværre har Don Kroko sendt sine krokosoldater ud for at genere Hugo ved at kaste med sne efter ham. Hugo kan dog forsvare sig ved selv at kaste med snebolde. Brug kontroltasten til denne. Han bliver dog nødt til at lave nogle snebolde først, og det gør du ved at holde Enter-tasten nede. Jo længere tid du holder Enter-tasten nede, desto større bliver snebolden. Du kan lave snebolden i tre størrelser. Du kan kun bære én snebold ad gangen. Klik på det runde symbol for at starte. Hvis det bliver alt for farligt, kan du kalde Fernando til hjælp via din walkie-talkie. Bare tryk på shift-tasten, så kommer han og smider sne på krokodillerne. Men brug dem fornuftigt, du har nemlig kun tre. Lad os så komme i gang. Hvad er det for noget gul sne, du jakker i? Ekstra energi. Her er der gået en bjørn. Thank you.
Pas dog på derude. Det er altså meget koldt at blive ramt af alle de snebolde. Her er der kommet en bjørn. Thank you.
Au, her er der kun bjørn. Au, hvad er det for noget gul sne, jeg jogger i? Godt klaret. Kikuerne har bygget en dæmning af sten og klipper, så de kunne få en stor sø at bade i. På grund af jordskælvet har dæmningen slået revner og huller, så vandet nu fosser ud og truer med at oversvømme kikuernes marker. Du skal hjælpe Jean-Paul med at fylde hullerne igen, så vandet stopper med at løbe. Når du klikker med musen på Jean-Paul, hakker han en sten løs, som ryger op på et transportbånd. Du skal så ved hjælp af musen placere de rigtige sten i de rigtige huller, inden der kommer for meget vand. Du kan holde øje med vandstanden på vandmåleren i venstre side af skærmen. Desværre opstår der nye huller, men efter 5 runder har du klaret opgaven. Klik på det runde symbol for at starte.
var imponerende. Godt klaret. En vulkan er kort fortalt en kanal eller revne i jordskorpen, ned til den meget varme magma eller lava, der består af smeltede klipper. Når en vulkan er i udbrud, bliver lavaen trykket op gennem kanalen. Nogle gange er der så stort et tryk, at hele vulkanen kan eksplodere i en sky af aske, lava og sten. Her er det heldigvis knap så voldsomt. Den tykflydende, men brandvarme lava flyder ned langs vulkanens side. Uheldigvis står alle kikuernes køer her og spiser af det grønne græs. Nu gælder det om at flytte køerne, så de ikke brænder sig på den varme lava. Når du klikker med musen på en ko, hopper den til siden og kan på den måde undgå lava. På måleren nede i venstre hjørne kan du se, hvor stort trykket i vulkanen er og hvor lang tid udbruddet varer. Klik på det runde symbol for at starte. Godt klaret. Jordskorpen, den skal, der dækker hele jorden, består af en slags kæmpemæssige plader, kaldet kontinentpladerne. Disse plader flyder meget langsomt rundt på jordens varme flydende indre, magmaen, der består af smeltede klipper. Der hvor sådan to plader mødes eller skilles, kan jorden pludselig slå revner og ryste voldsomt. Det er det, vi kender som et jordskælv. Vulkanøen ligger lige der, hvor to kontinentplader mødes. Der er nu jordskælv i kikuernes landsby, og jorden har slået en stor revne lige gennem høvdingens hus. Du skal nu hjælpe Hugo og Jean-Paul med at redde høvdingens dyrebare ting fra at vælte og gå i stykker. Du skal klikke med musen på den ting, du vil redde. Jean-Paul tager sig af venstre side af huset, og Hugo er den højre. Du kan følge med på seismografen, det apparat, der måler, hvor kraftigt jordskælvet er, og se, hvor lang tid der er igen. Klik på det runde symbol for at starte. Som om det ikke er slemt nok med jordskælv. Nu er der også lige ved at gå ind i hele hytten. Au! Thank you.
fantastisk. Vi klarede det hele. Nu må vi hellere vende næsen hjemad og få os en velfortjent lur. Ja, jeg trænger særlig meget til at komme hjem og slappe af. Det er jo ikke hver dag, man redder en ø fra dens undergang. Ja, nu tror vores helte, at alt er fryd og gammel. Men hvad de ikke ved er, at afskyelige er vendt hjem fra heksekongressen. Så nu venter der dem og Don Kroko en slem overraskelse. Don Kroko, her ser jo herrens ud. En simpel opgave som at rydde op, kan du ikke engang klare. Og nu er jeg ved det. Hvad er det for en afskyelig flyvende cigar, der svæver rundt uden for mine vinduer? Hugo. Hvad? Er det Hugo? Man skal da også klare alting selv. Din strutsusse! Nej. Hvad er nu det, der er dukket op på radaren? Det er Afskylia, den forbryderiske heks. Hugo gør tomatkanonen klar, så skal hun få sig en overraskelse, hun sent glemmer. Du skal skyde Afskylia og hendes ondskabsfulde flagermus ned med tomater. Afskylia skal rammes mange gange, før hun styrter ned. Du kan se, hvor langt hun har igen på din Afskylia-energimåler. Du styrer retningen på kanonen med musen, og når du vil skyde, trykker du på venstre museknap. Hvis du holder knappen nede, skyder kanonen en hel salve af. Kanonen bliver langsomt, men hele tiden fyldt med tomater. Så bare fyr løs. Klik på det runde symbol for at starte. Nå, skal vi så få ramt på den pulverheks? Imponerende. Godt, du fik hende ned med nakken, Hugo. Nu kan vi endelig komme hjem og sunde os oven på vores mange strabasser. Ja, pyha. Det har også været en lang og trættende, men trods alt en spændende tur. Ja, så blev alting godt igen. Hugo og hans venner kan nu flyve hjem til Troldebolleskoven, og kikhuerne vil have fred fra Afskylia og Don Kroko, i hvert fald et stykke tid. Sikker på, at du vil forlade spillet.